Og med billerne af sidste års venner byder vi velkommen til årets lodtrækning til det årlige indendørsstævne i Nørrebrohallen, som sektion 12 afholder. Ja, velkommen til. Vi er klar til lodtrækning, vi bliver kastet direkte ud i det. Så lad os se, hvem det første hold bliver, som vi trækker. Ja, vi kan se, at der bliver mixet godt rundt i kinderæggene. Det er sektionens unge drenge 2, som kommer først op. Lad os se, hvilken pulje det ryger i. Det bliver i pulje B. Vi ved ikke meget om dem andet, end det er nogle unge drenge fra sektionen, så... Det giver lidt sig selv, kan man sige. Ja. Lad os komme videre i teksten. Nummer 2 hold, der bliver trukket her i turneringen. Lad os få det selv ud. Det bliver Bortem Sands Helsingborg. Det er en fast genganger i vores turneringer, men de er ikke kendt for meget andet end at ryge ud i gruppespillet, og så selvfølgelig en stor indtagelse af danske drikkevarer. En gedigen brænder, som vi kender det, når dem øst for sundet kommer en tur over. Og de kom altså i gruppe B sammen med sektionens unge drenge 2. Næste hold vi får frem her til stor begejstring, kan vi se, det er Urban Crew 2. Urban Crew, Urban Crew er jo de forsvarende mester på vores indendørsstævner. Lige præcis. Her har vi Urban Crew 2. Og de har i pulje A. De har også lidt den makabre regel, at det tit er det bedste hold, som faktisk stiller op som Urban Crew 2. Lad os se, hvad de vælger at gøre i år. Det var i hvert fald dem, der vandt sidste år. Det næste hold, vi trækker. Lad os se det. Team Fuck Joe and His Juice. Et fuldstændig udbeskrevet blad i fodboldsammenhæng i sektion 12-stævnerne. Ja, spejls navn. Men vi har ladet os fortælle, at det er nogle habile fodboldspillere, nogle unge knægte. Lad os se, om det passer. Ja, det bliver spændende at se, hvad de byder ind med. Endnu et navn bliver trukket op. Endnu en pulje skal findes til et hold. Frem kommer CC Youth Division. De blev nummer 2. Ja, til FCK Fan Cup i Parken i sommer, hvor de tabte til Juniors i finalen. Og de følte sig lidt bortdømt og tørster efter revanche. Og de kommer altså i gruppe C sammen med Team Fuck Joe and His Juice. Lad os se, om de har fodboldevnerne intakte. Hvis de stiller op med de samme spillere, må ikke de har det. Næste hold i rækken. Team Goofy. Sidste års finalister, der var til sig slået af de forsvarende mestre fra Urban Crew. Ja, et godt spillende hold, som gik ubesejret igennem ind til finalen, så vidt jeg husker. Hvor de måtte til sig slået knæbent. Helt sikkert en af udfordrerne til titlen i år. Røg så B med svenskerne og de unge knægte fra sektionen. Næste hold i rækken, JBG. Første gang de deltager ved vores stævner. Også et lidt ubeskrevet blad, ja. Det eneste vi ved, det er, at de skulle efter sigende have nogle store drenge med på holdet. De kommer i gruppe D og åbner altså også op for gruppe D her i dagens lodtrækning. Det er jo sådan, at der er 4 grupper, og der skal 6 hold i hver gruppe. Og vi kan jo fortælle, at fra hver gruppe går 2 hold videre til kvartfinalerne. Så der er rig mulighed for at spille sig videre. Næste hold oppe er Copenhagen Lions. Ja, de er et hold, som er kendt for at deltage til vores indendørsstævner, men de har aldrig rigtig præsteret noget titelmæssigt. Nej, de kommer i gruppe B, som allerede nu indeholder 4 hold. Og med Team Goofy som en svag tidlig favorit ud fra tidligere resultater. Her får vi en oversigt. Vi kan se, der er en del hold i gruppe B. Ikke så mange hold i de andre grupper. Lad os komme videre og se, hvad vi kan få plottet. Næste hold op af kinderægget er Fans. Kendt for at deltage hver gang, kendt for at ryge ud hver gang, kendt for at være faste gæster i båden, i vores drikkevarebåd. De ryger gruppe A. Sammen med Urban Crew 2. Og lad os se, hvem det næste hold bliver. Der bliver åbnet et kinderæg, der bliver trukket en seddel op. Og frem kommer. Står der her. Diablo Diego. Også en deltager, eller et hold, som plejer at deltage i turneringerne, også i fanklubbens turneringer. Ja. Et godt hold med bestående af nogle faste genganger for ned at se. Lad os se, om de som tidligere år har sølvreven på toppen, men han har vist sig at være giftig.
når bolden skal sparkes i netmaskerne. Jeg vandt der også en tur, vi havde med dem, med fanklubbens, med de danske fanklubber, hvor vi var i... Hvor var en tur i Randers, ja. I Randers, ja, en sjov tur. Det var det ganske udmærket. I hvert fald i bussen på vej over og på vej hjem. Det var en hyggelig tur. Næste hold oppe er Vesselsgade 22. Også et lidt ubeskrevet blad, men skulle bestå af nogle unge spillere, som også har et stort talent. De kommer i gruppe C sammen med Team Fuck Johnny's Juice og CCYD. Lidt videre kan vi betegne gruppe C som ungdomsgruppen i hvert fald. Lad os se, om det holder ved. Næste hold, vi trækker op af hatten, det bliver Urban Boys. Vi skal godt nok en hel del år tilbage for, at Urban Boys har leveret noget, der er nær værd. Ja, jeg prøver igen. Der er værd at snakke om. Ja, de vandt turneringen i 2007, men det er så også næsten sidste gang, de overhovedet er gået videre fra gruppespillet. Men jeg ved, at de i år skulle have et ret stabilt hold, så det bliver spændende at se, hvad de kan. De har faktisk også vundet en udendørsturnering i 2006, men man kan sige, at alle de gode kræfter for dengang er jo rykket op i de ældre rækker. Ja, vi skulle måske lige indskyde, at de kom i gruppe A. Ja. Sammen med Urban Q2, der er et andet spændende opgør. Urban Q1, når vi snakker om dem. Ja, som så formentlig ender med at være Urban Q's andet hold, som det plejer at være. Det er sådan noget med, der gemmer sig en sjov historie bag det. Der er en af spillerne, som vil være på første holdet. Men de kommer i gruppe D sammen med JBG. Toshida Møjrup. Altså de unge fra Toshida-gruppen. De har heller aldrig været en af de storspillende grupper. Ej, en fast deltager også, men de når sjældent helt til finalerne. De kommer i gruppe B, som allerede nu indeholder 5 hold. Som vi kan se her, så er der en del spændende hold i den gruppe. Lad os se, hvem der bliver det næste blad. Og det bliver, lad os se en gang, det bliver B52. Altså umiddelbart ud fra navnet, så kan man jo komme til at tænke på verdens bedste bentner. Hvis de lever op til det navn her, så kan det godt gå hen og være en klar stor favorit til at vinde stævnet. De kommer i gruppe A. Det må være et hold, der er skarp i boksen og også gode til skandalerne efter stævnet, tænker jeg. Ja, i hvert fald hvis de lever op til navnet. Det bliver spændende. Næste hold for frem her er CC Old Boys. Gamle drenge plejer ikke at præstere den helt store teknik på banen, men plejer at være... De er stensikker leverandør af en god gedigen fight i hvert fald. Ja, der bliver nok hævet et par ostemad her. De kommer i gruppe B, som så er fyldt ud nu. Ja, det bliver spændende opgør mellem CC og Helsingborg. De kender hinanden godt i hvert fald. Ja. Og her på oversigten kan vi se, at gruppe A og B er ved at være fuldtallige. Vi mangler lige et enkelt hold i gruppe A. Må ikke der snart rører nogle hold ind på kontoen i gruppe D? Lad os se det. Næste hold vi skal have placeret bliver, lad os se. Køge Boys, der sidste år måtte til sig slået knepen i semifinalen, og efterfølgende knepen i boksekampen, har tidligere været godt hold. Mangler et par mand i år. De kommer i gruppe D. Ja, de skulle efter sigende være ramt lidt af skader og lidt fravær på grund af nogle rejser, men som regel et sikker kort i kvartfinaler, semifinaler og så videre. Lad os se, om de når til slutspillet i år. I hvert fald kan vi afsløre, at de røg i gruppe D. Rebels er næste. Muligvis det tungeste hold i turneringen, ud fra hvad vi kender til de diverse hold. Ja. Fodboldmæssigt har ikke altid været prangende, men hvad er det gået i skarp træning i løbet af året? Og de kommer i den ungdomsgruppen, gruppe C. Ja, gennemsnitsalderen her, den falder forholdsvis lavt indtil videre. Lad os se, hvad vi får foldet ud her. Lad os se. Frem kommer Urban Juniors. Det er de forsvarende mester for udendørs. Ja, for fan kom i sommer ind i parken, hvor de jo slog netop YD i finalen. Det kunne være sjovt, hvis de endte med at blive parret op mod hinanden. Lad os se. Sjovt, du siger det. De kommer skam i gruppe sammen. Gruppe C står der. Det bliver revancheopgør mellem Youth Division og Urban Juniors. Der er meget på spil her. Det kunne godt blive en af de sjoveste kampe på dagen. Vores knivskarpe research viser, at Urban Juniors mangler et par af deres markante spillere i år. Så lad os se, om de er lige så prangende, som de var i sommers. Jamen, det er vist også noget med, at YD de mangler deres træner på dagen. Ja, det kan også være en stor svækkelse. Nå, næste hold, Absalons drenge. Unge drenge fra sektionen, så vidt vi ved. Ellers ved vi ikke meget om dem. Kommer i gruppe D.
Gruppe D var jo her, hvor vi i forvejen havde JBG Urban Crew og Køge Boys. Det er også en spændende gruppe. Ja, helt bestemt. Ikke mange hold, vi mangler. Lad os se, hvor vi får placeret de sidste. Næste hold, som kommer op her. FC Doping. Vi skal have noget kontrol på de drenge her, så er der vist ikke helt fair for alle. Så skal vi her. Jamen, de lander sgu i gruppe D. Som JBG, Urban Crew, Køge Boys og Absalons drenge. Der er kun et hold i gruppe D. Lad os se, hvem det næste hold, vi trækker er. Det er lige med at holde styr på stagerne. Se, hvad der står. Vi zoomer ind her. Ståle Raus. Altså, vi er jo meget glade for Ståle, men gruppen her er en samling af gamle drenge over for ned at se. Det er præcis. De kommer i gruppe A. Det bliver spændende opgør mellem Diablo Diego og Ståle Raus. Der er helt sikkert... Ja, det er to traditionsrige ned at se hold. Og vi har lavet fortælle, at B52 også er en samling af gutter over for ned at se, så der kan være et par spændende opgør her. Næste hold, der kommer op af hatten, det er Squad 92. Squad 92 også tidligere har deltaget. Ja, de sidste par år har de godt nok ikke nået så langt, men før i tiden nåede de tit finaler og semifinaler. Det bliver spændende at se, hvad de har at byde ind med. De kommer i gruppe D. De lukker simpelthen ballet i gruppe D, bliver det sidste hold. Og her den sidste kugle. Hvem kan det være? Hvor skal de være? Der er kun en plads tilbage i et hold, og det er sektionens unge drenge 1, som ganske rigtigt bliver foldet ud her. Og som vi kan regne ud, er der kun en plads tilbage, så ryger du i gruppe C. Og de slutter ligesom cirklen af de unge drenge, så det bliver helt bestemt en gruppe med mange unge spillere, så der er helt sikkert kondi. Her har vi oversigten over alle holdene, så lad os se på, hvad vi kan hælde ud af spændende opgør her. Ja, vi kan se her i gruppe A, hvor der så de traditionelle ned at se opgør mellem Diablo Diego og Ståle Raus. Og som vi har set i de tidligere år, så plejer Urban Crew 2 faktisk at være deres bedste hold, så må ikke de er en forhåndsfavorit til at gå videre her. Ja, så er der også i gruppe B, hvor vi udover Team Goofy, som også er en lidt tidlig favorit, så har vi også et spændende opgør mellem Helsingborg og CC Old Boys. CC Old Boys, som er nok nogle af de drenge, der var med til at starte det venskab op, der var med Helsingborg. Så det bliver også en spændende kamp. Der bliver nok hygget lidt. I gruppe C har vi selvfølgelig også det revancheopgøret for udendørsfinalen her til Sommercup mellem CCYD og Urban Juniors. Det glæder jeg mig selvfølgelig også meget til at se. Så har vi så også et par ubeskrevet blade, som vi ikke tidligere har set til. Det kan være, at de byder ind med nogle... Det kan være, der er masser af overraskelser blandt dem, vi ikke kender. Under alle omstændigheder så vil vi sige tak for, at I har kigget med. Og vi ser frem til, at I kommer i Nørrebrohallen på lørdag, hvor stævnet starter 10:30. Der vil selvfølgelig være bar, og der vil være mulighed for at købe det nyeste Sektion 12 merchandise. Så vel mødt. Ja, det bliver rigtig spændende. Vi ses på lørdag.